Hej, jeg hedder Michael Rask, og jeg er kørelærer i Rask Køreskole. Tak fordi du har valgt os som din køreskole. Vi skal gøre vores bedste til, at det bliver et smidigt, et effektivt og ikke mindst et sjovt forløb at tage kørekort hos os. Det du selv kan gøre for at få det til at gå så effektivt som muligt er at få skaffet en lægeerklæring og et bevis på færdselsrelateret førstehjælp. Og aflevere det til køreskolen hurtigst muligt efter du er startet. Over til venstre på hjemmesiden er der et punkt, der hedder forløbet. Her kan du læse lidt om, hvad du skal igennem og hvordan vi gør det inde hos os. For eksempel er der under punktet banekørsel videoinstruktioner fra banerne. På din login-skærm, nu logger jeg lige ind her, er der link til, at du kan tilmelde dig manøvrebane, førstehjælp og også den første rigtige køretime. Du kan ikke komme til at tilmelde dig forkerte kurser. Hjemmesiden genkender dig og viser dig kun kurser, som passer til dit kørekortforløb. Bemærk, at manøvrebanetiderne og de første rigtige køretimer nogle gange først er tilgængelige en uges tid før holdstart. For at tilmelde dig manøvrebane, klikker du her på manøvrebane. Vælg et kursus. Jeg kunne for eksempel vælge kurset, der starter den 3. september kl. 10.50. Tryk på det lille blå i herovre. Her kan du læse lidt mere om, hvad man skal på kurset, hvad du skal have med. I bunden, tryk på tilmeld, så får du med det samme en bekræftelse på, at du er tilmeldt kurset. Den kom der. Og dagen før får du også en reminder. Jeg håber, du bliver glad for at tage kørekort hos os. Hvis du er i tvivl om noget som helst, er du altid velkommen til at ringe, skriv en mail eller brug live-chatten. Her. Kig eventuelt under menupunktet hjælp. Her har vi besvaret nogle af de mest stillede spørgsmål. Held og lykke med dit kørekort, og tak fordi du kiggede på. Ha' en god dag.